Dette er KFM. Sådan der. Jeg er jo vendt forkert her, ikke? Hør på, hvor du gerne vil. Hvad siger du? Det kommer an på, hvor du gerne vil. Hvor er kameraet? Er det det kamera? Kameraet sidder der, men det er bare fordi, at lige nu er vi på hovedet. Ja, vi er på hovedet, må det være. Og det er dumt. Prøv at vente den om her. Er det bedre nu? Jamen, så vender de der i hvert fald rigtigt. Skal vi gøre det igen? Vi kan også bare bruge det her. Og så bliver det sådan en skør ting, at vi har lavet det. Vi kan også lave, at vi smider tøjet og gør det. Nej, lad os bruge det her. Alt vi bruger den her. Ja. Brian Mørk, tak fordi du gad at kigge forbi. Selv tak. Kæft, prøv at se. Meget gråt skæg, man. Men det er, jeg er faktisk også en mulig god skæg, og jeg ved, altså jeg er jo ikke ret gammel, men jeg har sådan lige en gang mellem et par grå hår, og jeg er sådan lidt panik over det. Nej, det skal ikke være. Man bliver meget mere sexy med gråt skæg. Det er ikke noget, don't worry. Nå, okay. Don't worry, så det kan være, det faktisk bare det, jeg skal glæde mig til. Når ja. Prøv at tjekke engang, hvor vi kan. Jamen, det er rent nok. Sex, ja. Jeg er sikker på, det, at den her får likes kun fordi de tekster skal ikke med. Jeg er ikke i tvivl. Skal vi bare slutte sådan her samtidig?